I mine tarme ligger der 2 kilo tarmbakterier. Jeg kan ikke lade være med at tænke på disse tarmbakterier som mine tarmbakterier. Som en del af mig. Men bakterierne er skabt af fremmed, ikke-menneskeligt arvemateriale. Bakterierne er noget fremmed, som bor inde i mig. Og ifølge den nyeste tarmbakterieforskning, så er der noget, der tyder på, at bakterierne i vores tarme påvirker vores tanker, følelser og handlinger.